Larsen fra FightGym.dk. Yeah.
Claus, tak til dig, for at vi skal lukke på den vis, vi tager. Du sidder med kiloen, du prøver alle slip. Men okay. Tak for at søge, så hvis han skulle blive her, så kan Claus, han har fået de tæsk, han skal have nu. Lad være med at bare komme ud.